pourquoi est-ce que vous êtes là tous les deux? Et on est là tous les deux parce qu'on représente et le domaine de Manvac et le domaine des Espiers. Ce sont deux entités malgré tout bien distinctes, mais qui, je dirais, sont reliées par quelque chose de fort et de bien précis. C'est que le domaine des Espiers, ben, c'est le domaine de Philippe, de mon mari, et moi c'est le domaine de Manvac, qui est un domaine familial, à la différence de Philippe qu'il a créé à 100% l'intégralité de son domaine. Donc je dirais que... Vi er her begge to, da vi repræsenterer begge domæner, som er to adskilte enheder, men som også er bundet sammen af noget stærkt og meget præcist. Jeg er gift med Philippe fra Domaine des Espiers. Philippe har skabt Domaine des Espiers fra bunden. Jeg kommer fra Domaine de Manvac, som i modsætning hertil er en familievingård. Vi kunne godt lægge de to domæner sammen, men det har vi ikke lyst til, da der er en særlig historie bag begge domæner. Hvis en dag en eller flere af vores tre døtre skulle få lyst til at overtage efter os, så må det være dem, som beslutter, hvordan fremtiden skal være, om de vil fortsætte som i dag, eller lægge de to domæner sammen, samtidig med, at de bevarer det typiske fra hvert domæne, som har forskellige jordbundsforhold, har hver deres kendetegn, har hver deres ledetråd. Det må fremtiden vise. I dag er de to domæner adskilte, men vi har da mange fælles kunder. Vi arbejder i fællesskab. Philippe tager sig for eksempel af arbejde med vinmarkerne, både for Manvac og Espiers.